Man mærker det meget hurtigt på det ansvar, man får fra ens ledere, vil jeg sige. Man får meget hurtigt tillid fra dem og noget ansvar, som man føler, at man kan bruge det. Og så når det er, man får alt det her ansvar, så bliver man selvfølgelig meget mere passioneret i sit arbejde. Så afspejler det sig også i ens service. Jeg synes, at det er meget, det er i øjnene. Det er ligesom, man er villig til at gå de her ekstra kilometer for gæsterne for at give dem en unik serviceoplevelse. Og så kan man bare mærke, at folk brænder for det. Og så tror jeg, det er sindssygt vigtigt, at vi bare har det sjovt. Altså, vi griner meget, og det skal der være plads til. Har man gjort et godt indtryk til at starte med, så forlader gæsten også hotellet med et smil. Ja. Og det er det, som er min passion. Vil jeg sige, alle andre, der arbejder her på hotellet og alle de andre hoteller, det er, at man ser ens gæster forlade hotellerne med et smil, og så føler man, at man har gjort det rigtigt, man har gjort det godt. Ja. At det her med, at man kunne gøre en dårlig oplevelse til en god, det er jo ligesom det, der... Altså det var det for mig, hvor jeg bare sådan tænkte, gud, ej hvor fedt, at man kan have sådan en job, hvor man bare, så kommer der en eller anden sur gæst ned, og whoopsie, så kan man gøre noget godt for at gøre vedkommende glad igen. Det synes jeg virkelig, det er jo det hele handler om i servicebranchen, ikke?